Hvad så der, Anders Gustav Nielsen her. I dag der ser jeg lidt andet sted, jeg sidder anderledes sted, jeg sidder nemlig udenfor. Helt nyt for mig, det her, det skal man da ikke. Så nyt er det ikke, at jeg faktisk var rigtig meget udenfor. Det gik jo noget. Og en ting, I sikkert lægger mærke til, så det første. Har I gættet det? Jeg har fået briller om. Altså, det er ikke sådan, at jeg nærmest er blind uden brillerne, men det er fordi, at jeg var langsynet, og så skulle et eller andet, og så skulle jeg have briller, så. Og jeg har fået Instagram. Jeg har glemt, hvad jeg hedder. Jeg finder ud af, hvad jeg hedder, og så i næste video, der tror jeg siger det. Men i hvert fald, så må jeg gerne følge mig derinde. Jeg finder ud af det. Men ja. Jeg vil gerne lave en der her på min kanal. Sådan en der Anders. Så altså hvis jeg skal lave den, så skriv nogle udfordringer nede i kommentarerne. Eller skriv, hvis det skulle være en Q&A, og så stil nogle spørgsmål til det. Det skal I altid være velkomne. Og husk at subscribe på kanalen. Det vil da gøre mig rigtig glad. Man kan nok ikke se, hvad der står her, men der står Just Do It. Mega fed trøje. Hey, og hvis man elsker Beyblade, så smid lige videoen like. Et like. Og smadrer like-knappen. Det vil gøre mig rigtig glad. Okay, jeg lægger lige brillerne. Er det bedre? Var det? Det aner jeg ikke. Men har jeg selv sådan noget. Jeg bliver ved med at sidde. Men så på min computer var der en, der viste mig i min klasse, at jeg kunne optage med den. Så hvis I gerne vil have, at jeg skal optage mine videoer på den måde, sådan fra en computer for tiden, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne. Men jeg havde egentlig tænkt, at jeg gerne ville lave en spil-episode, eller sådan noget, hvad man nu kan kalde det. En video fra min PlayStation her i dag. Men jeg har været jeg kan ikke helt kunne styre mit temperament i min klasse. Og så er min PlayStation røget en måned, så det kan jeg ikke lige lave i dag. Eller et stykke tid. Det er noget tid, som blev taget, men ikke en måned siden. Og så lige om 20 minutter eller sådan noget, så skal jeg til håndbold. Så videoen den bliver ikke 30 minutter eller mere. Eller ja, men også hvis I gerne vil have, at jeg skal lave en en morgenrutine, så vil jeg ikke sige, at I skal smide videoen et like. Hvis I vil have, at jeg skal lave en morgenrutine, så smid videoen et dislike. Fordi det er ikke noget rigtig folk har gjort mere. Jeg vil ikke bare være ligesom alle andre, sådan umoderne og sådan. Altså, ligesom alle de siger, hey, kan I lide, hvordan jeg ser ud? Giv mig, smid et like. Kan I godt lide pandaer? Smid et like. Hvis vil lige ønske, at de kan give mig 100.000 kroner, smid et like. Og der er 900, der har liket. Sikkert fordi, at det var fordi de elsker søde dyr. Men nej, jeg tænker bare, det er fordi, de vil give mig 100.000 kroner. Hvis jeg sidder og ryster lidt, så er det fordi, der er lidt koldt herude. Fordi jeg har en t-shirt på. Og jeg har lange bukser på, men de er lidt tynde. Så. Hashtag, jeg er god til at smadre sko. Hashtag, jeg er god til at smadre sko. Aha, det rimer næsten. Fucking Kristus.
Vent, jeg skal lige høre det sammen. Et mærkeligt stykke film. Fuck, det skal ikke blæse den her vej. Okay, vent, jeg er tilbage lige om lidt. Jeg skal lige ind og hente en trøje. Sådan der. Se, den her trøje, der var en, jeg fik af min moster. Og sådan en hund på bagsiden. Nu se der. Det er bare den samme. Bare en kæmpe motion. Og da jeg fik den af min min mor sagde, at dengang min moster købte den, så kostede den 500-600 kroner. Og jeg fik den så af min moster gratis, så jeg er jo meget heldig. Hvorfor? Eller jeg ved ikke, om det var min moster, der købte den. Det kan også være, at det var min kusine. Men dem, der ikke synes, at min kanal er god, og dem, der bare bliver ved med at hate på den, kan ikke bare lade være, fordi at, hvis I synes, at min kanal er dårlig, så i stedet for at blive ved med at sige det til mig og skrive det på min video, kan I så ikke bare have jeres egen mening, fordi at når jeg ser det, og jeg har også mødt nogle af mine på skolen, den skole går på, der er folk, der bare begynder at sige, at de har disliket, og de hader min kanal, og tror, at de er mere seje. Prøv at høre. Det er ikke sejt bare at hade en eller andens YouTube-kanal. Hvis personen bliver ked af det over det, personen måske så ikke længere gider. Og det er jo ikke særlig godt for de mennesker, der gerne vil se lige præcis den YouTuber. Og så lader jeg et stykke film gå. Jeg bliver distraheret af ting. Det er ikke min skyld. Her når jeg kommer hjem, så laver jeg måske en video. Når det ikke, men jeg ved godt, videoen ikke bliver så lang, men smid et like. Husk at subscribe og husk at lade med et eller andet, hvis man gerne vil have, at jeg lavede en Q&A eller sådan noget, så dislike eller sådan noget. Ses.